julegavehaul. Jeg fik sådan dem her. Dem er jeg meget glad for. Så fik jeg dem her. Dem har jeg bare tænkt mig at bruge som hjemmesko. Man kan også bruge dem udenfor, men jeg mangler lige nogle hjemmesko. Så fik jeg så den her fra W7, og det er sådan Cherry Sweet Overnight Lip Mask. Og så fik jeg den her fra Gosh. Det er en Glow Up, en cream highlighter. Den ser sådan her ud. Den er jeg også meget glad for. Så fik jeg en mascara. Og sådan en her mascara også. Og en lipgloss fra Gosh. Og så fik jeg en ring. Den ser sådan her ud. Den er jeg også meget glad for. Og det var sådan lidt de ting, jeg har hjemme hos min mor. Men så hjemme hos min far, der har jeg også... jeg fik nogle nye bukser og 2.500 kroner og billetter til Tessa-koncert. Ja, så det var egentlig bare det. Tak fordi I så med. Hej hej.